Nå, jeg skal lave opgave 5 her fra decemberudgaven i 2011 af en FSA. Og den laver vi lige her i GeoGebra. Og det første jeg gør, det er, at det her inputfelt, vi har hernede, det flytter lige op øverst. Fordi så kan I se, hvad der foregår dernede. Det gør jeg sådan der. Og så tror jeg lige, vi sætter fonten en lille smule op, så er det lidt lettere at se. Nå, først så skal vi tegne en graf for linjen M i samme koordinatsystem som parabolen P. Og M, linjen M har ligningen Y lige med X plus 4. Så det gør vi her. Og i stedet for at skrive Y lige med, så skriver jeg Fx lige med. Man må kun bare skrive Y lige med. X plus 4. Så tegner jeg den. Og for at det lige ser lidt pænt ud, så hiver jeg den ind der. Og med den her kan jeg lige flytte tegnblokken ned. Og så tror jeg lige, jeg sætter gitter på, og så har vi lidt at gå efter. Og nu vil jeg så kopiere, sætte et billede af det her ind i min problemregning, lige skrive lidt tekst til. Ikke? Næste opgave. Forklar med ord, hvad for en sammenhæng der er mellem x og y værdierne for ligningen for m. Altså x og y værdierne. Så x-værdierne er dem, der ud af her, og y-værdierne er dem, der op af her. Jamen, hvad er sammenhængen? Der kunne man jo gøre det, man kiggede i sådan et... Vi skulle lige lave et regneark herovre. Og så sige x-værdier og y-værdier. Så laver jeg lige lidt bredere, så man kan se, hvad der foregår. For hvis nu x er 1, så er y 5. Hvis x er 2, så er y 6. Så kan man lave nogle flere, og så kan man måske sammenligne, hvad er sammenhængen, og forklare det med ord. Ikke? Nå, 5-3. Undersøg om C ligger på linjen M, og om C ligger på parabelen P. Så vi skal også lige have tegnet parabelen P, og den hedder altså x i anden minus 4x plus 4. Og det gør jeg ved, at jeg skriver herop x i anden. Det gør jeg ved at trykke alt, og så trykke 2. Minus x plus 4. Det tjekker jeg altså lige, om det var det. Det var det, og så trykker jeg enter. Og se, nu hedder den pi. Og jeg faktisk, hvis jeg lige tager pilen her, så kunne jeg sige, at den der, min g, den vil jeg godt lige lave lidt tykkere. Og jeg tror lige, jeg laver den blå, så kan jeg bedre sådan kende forskel på dem. Og den hæver jeg også ind her med min flytpil, hæver jeg ind funktionen ind her, så har jeg nemlig, hvad den hedder. Og den kan jeg lige flytte, så den står dernede, ikke? Hvad var det, man skulle finde ud af? Nu har jeg bare tegnet den. Så skal vi have undersøg, om 10,64 ligger på M, og om den ligger på P. Og det kunne jeg gøre ved, at jeg siger 10,64, og jeg sætter på. Og så kan jeg se punktet her, at det er blevet sat der. Men jeg kan ikke lige se, om det er der, men det er jo nok fordi 10, og så op til 64 her, så vi kan lige flytte op af her. Så vi kan lige zoome, faktisk. Op til 64. Nej, det ligger lige der. Så det ligger på parabelen, men det ligger ikke på grafen. Og der vil jeg også lige klippe et billede ind og vise det. Man kan også gøre det ved at sige, finde ud af, når man... Hvad er det? Det bliver 14. Det bliver ikke 64. Hvad med 10? Hvad er det? Jeg faktisk 64, så på den måde kunne man også undersøge, om de lå på. Så tager vi lige den næste. Aflæs eller beregn skæringspunkten mellem punkterne mellem de to grafer. Jamen, det er jo der og der. Og skæringspunkt, der kan vi bruge det værktøj, der hedder skæringsværktøj. Og så klikker vi på de to grafer, og så får vi de to punkter B og C, og vi kan aflæse dem herover. Igen. Lav et skærmudklip, og så læg det ind, så man hele tiden dokumenterer, hvad det er, man gør. Ikke?
5, 5. I hvilket interval på x-aksen er y-værdierne for p mindre end y-værdierne for m? Nå, så p, det var jo den her. Hvornår er den mindre end, er y-værdien er mindre end, end dem for den her? Ja, det må jo så være alle de her steder her, ikke? Så i det interval, der går fra der til der. Man kan også faktisk få den til at tegne det, ved at man skriver mindre end. Så laver den sådan en blå en der. Igen. Kopier det ind. God fornøjelse.